Her hvad jeg synes om de danske dommer i fodbold. Hvis man tager de sidste for som 5-6 år i Superligaen, så er der været fejl på fejl på fejl på fejl. Ja, jeg kunne blive ved med at sige det. Så mange fejldom har det været. Og nu vil jeg egentlig gerne fortælle lidt hvorfor. For det første har jeg ude at se OB, altså ude på stadion i mange, mange år. Og jeg ved godt, det kan lyde som om, og det siger man jo altid, med den klub, man nu holder med, at man synes, de har dommerne mod, og det gør man måske også lidt. Men de første del år, jeg var derude, så med sådan en lille klub, vi var sådan 4-5 stykker af en lille klub, det var lige meget. Men herinde for de sidste 3-4-5 år, har vi godt nok snakket meget om dommeren efter en kamp, og det gjorde vi som sagt ikke før i tiden. 8-10 gange har vi måske snakket om, hvor dårlig dommerne har været efter en kamp. Så det er slet ikke godt nok det niveau i dag. Men det skal selvfølgelig ikke kun være OB's kamp, vi selvfølgelig snakker om. Her for kort tid siden, der var for eksempel en kamp, jeg tror det var med Horsens og Silkeborg, der bedømte straffespark til Silkeborg, tror jeg, at det var. Hvor hoveddommeren stod i en god position, kan man sige, eller havde et godt syn. Og det så hoveddommeren ikke, men det var fjerdommeren, der så det. Det straffes faktisk der. Det er jo også tegn på det, at godt nok, når en fjerdommer ser det. Det burde altid være hoveddommeren, der har det bedste syn efter min mening. Så det er jo også helt til grin. Jeg blev ved med at snakke om fejl med, for et par år siden med en kamp mellem Sønderjyske FCK for Sønderjyske straffespark. Det var det måske fint nok, men så går Steffen Andersen, der stod på FCK på målet der på daværende tidspunkt, gik han ud fra stregen af, og det må man godt heller ikke. Men så blev det dømt omspark, og han havde den, som sagt, det er første omgang. Men det der er i det, det gør målmanden jo så tit, så det er jo også helt sikkert. Også en kamp i Hobro, hvor Esbjerg fik et eller andet latterligt straffespark. Man kunne blive ved med at, ja, at tælle fejl på fejl. Nu vil jeg snakke om en OB-kamp, men man faktisk ikke siger det til OB's forestil. Der var en kamp for 3-4 år siden, tror jeg. OB spiller hjemme mod OB. På et tidspunkt anden halvleg, der skal OB haft et kæmpe spark. OB skulle have haft gul der. Jeg husker, jeg sad og tænkte, at jeg er fuldstændig gul til OB'eren der. Der var altså en 20 kæmpe spark midt foran mål der. Jeg skulle sige, at det er ikke straffet, men det er et rigtig godt frispark sted. Det bliver ikke den der, jeg tænkte, what? Når man tænker på, at de ellers har dømt for små frispark. Og så kort tid efter, ude i højre side af banen, der var, kan man tydeligt se, at der ikke var noget frispark til OB. Og hvad får de så der? Frispark. Det var bare et tegn på, det helt til grin. Og når man snakker om niveauet, også tilbage før tiden, hvor er dommerne til EM? Hvor er dommerne til Champions League? Jamen, jeg kan blive ved. Det havde vi jo tilbage for måske 10-12 år siden. Med Kimmelsen og alt det der, hvad det nu hedder, og Klaas Vore og sådan noget. Det ser vi ikke mere. Det er jo også tegn på, at niveauet er rigtig, rigtig, rigtig dårligt. Efter min mening. Jeg kunne blive ved med at snakke her i timevis om, hvor dårligt de danske dom er. Men det bliver nok lidt for kedeligt at høre på, jo. Så her, ikke for så længe siden, en tirsdag, der fik jeg et interview med den tidligere topdommer Claus Bro Larsen. Og prøv at høre det her. Jeg vil lige sige, at jeg skal snakke med Claus Bro Larsen, som har været tidligere topdommer. I forbindelse, jeg er i gang med at lave en video artikel om, hvad jeg synes om de danske dommer. Men jeg vil stille Claus det første spørgsmål her. Hvordan vil du sige, at dommerniveauet er i Superligaen inden for de sidste 3-4 år her? Jeg vil selv sige, at niveauet er rigtig dårligt. Ja, jeg synes ikke, at du har helt ret. Jeg synes, at niveauet er faktisk er på et rigtig fint niveau. Og der er sket det inden for de sidste 3 år, at vi har fået nogle dommer, som er blevet halvprofessionelle. Det vil sige, at vi har 2 dommer, som kun arbejder halvtid, og så træner de og dømmer på den anden halvtid. Så jeg synes, niveauet er blevet rigtig godt. Det er klart, at vi mangler lige den der en eller to dommer, der kan gøre det godt i udlandet i Champions League og sådan noget. Men det er svært, vi er et lille land, så jeg tror, det er det folk, de går her efter, at man lige får en dommer, der kan dømme Champions League. Men jeg synes, at generelt niveauet er fint. Okay. Ja, fordi nu har du jo ligesom selv været dommer en gang jo, så hvordan synes du, niveauet var der forhold til i dag for sådan? Jo, men vi var en faktisk en gylden generation, ikke? Jeg selv og Kim Milton og Peter Mikkelsen var så heldige, at dømte de store kampe i Europa og i verden, og,
Og det er klart, når man så ud dem de store kampe, så får man også lidt mere respekt hjemme i Superligaen. Og det er måske lige det gennembrud, de mangler for nogle af de ungdommer. Men som sagt, så er Danmark et lille bitte land, og det er svært at komme til at dømme Champions League. Det er ikke nemt. Man skal være hamrende dygtig og meget, meget heldig for at komme igennem 0-8. Ja, det er jo rigtigt. Det er jo også længe siden, man har set en dansk dommer, for eksempel i Champions League, synes jeg. Ja, lige nøjagtigt, og det er det, der måske er problemet. Ikke? Spillerne vil jo også først, når de siger, at dommerne render rundt og dømme United eller Liverpool eller Barcelona, så okay, når det dømmer de store kampe, så skal man nok lige have lidt mere tillid og respekt for dem. Ikke? Og det var det, at vi hurtigt fandt, ikke? At spillerne fandt ud af, okay, når de er gode til at dømme de store kampe i Europa på de allerstørste teater, så kan de selvfølgelig også klare at dømme kampe i Superligaen. Vil du sige, at der skulle videohjælp til, for eksempel, ja, er der straffe, ikke straffe? Ja, de er svært. Jeg vil gerne have videohjælp, når vi kan se, om der er mål eller ikke mål. Jeg vil også godt have videohjælp, hvis man kan se, at en spiller har slået ind eller spyttet ind. Sådan noget. Men straffe, ikke straffe, det er mange gange et skøn, hvordan i dag er angriberne så gode til bare at løbe ind i forsvaren, og så vil alle sammen sige, at der er kontakt, så der er straffe. Og det er der ikke altid. Nogle gange er det jo næsten håndbold, hvor man laver en angrebsfejl, hvor han bare kommer løbende ind i forsvaren. Ikke? Så det vil jeg helst have, at dommeren stadigvæk skynder. Men de der situationer, hvor bolden er ved at være inde eller ude i målet, de er gode. Og i det tilfælde af, hvordan spiller der, man kan se på fjernsynskampen, at han har sparket eller slået ind, så skal han med det samme smise ud. Det er fint. Ja, det er det. Hvad tænker du ellers, der kunne være hjælpemidler til dommerne? Jo, men hjælpemidler kunne måske også være, at man fik fortalt spillerne, at man skulle lade dommeren dømme, og så opføre sig ordentligt. Tid ofte ligger de alt for stor pres på de dommer, der i dag er unge mennesker, og ikke har dømt så mange kampe, som vi havde i gamle dage. Det vil sige, at presset blev ufattelig stort, så står på en stor stadion, hvor der måske er 20.000, der står og råber og skriger, og spillerne løber hen og borger sig. Så ligger de alt for stor pres på. Der burde de tænke over, at dommerne er kun mennesker, som også skal have en fair behandling. Men det er svært i kampen at sidde og få spillerne til at forstå, at de skal opføre sig på en fair måde. Ja, det er det. Nu sagde jeg jo som sagt til dig, at niveauet var rigtig dårligt. Det er fordi, jeg synes, at niveauet var bedre dengang, du selv dømte og sådan noget. Ja, det er jo glad for, at du synes jo. Jeg har det også sådan, at jeg siger på dem andre øjne. Altså, jeg var jo en anden slags dommer end så mange andre. Ikke? Jeg kunne gå og snakke med spillerne og hygge mig og ikke have de store problemer, fordi de vidste, at de havde tillid til mig, og jeg havde tillid til dem. Så jeg var ikke så bange for, at de snød mig. For hvis de snød mig en gang, så var det svært næste gang. Så jeg havde sådan et rigtig godt forhold til de fleste spillere. Og det er vigtigt jo, hvor i dag, at det er helt nye unge dommer, som skal hen og finde deres egen stil, ikke? Og de skal hverken kopiere Kim Milton eller Peter Mikkelsen eller Claus Foghe. De skal finde deres egen måde at gøre det på. Ja, men det er jo klart. De skal altid, man skal bare huske som dommer, at det vigtigste, når man går ind på banen, det er, at man er der for de 11 spiller på hver hold. Skidt det med direktøren og med træneren og med fjernsyn og alt muligt. Man er der kun for de 11 spillere, der spiller med banen, og ikke andre. Så det skal man huske. Ja, jamen jeg vil sige tak, Claus, for lige en lille kort interview her. Jamen selv tak, og have det godt, og held og lykke op, Kim. Jo, tak lige meget. Hej, hej. Det er godt, og hej.